Dette er KFM. Og ja, så skal vi altså til og ud i det, som jeg har været lidt spændt på det meste af dagen, det skal være ærlig at sige. Fordi det, der sker nu, det er altså, at jeg har skal til at smage en baconis. Det er en baconis fra top til bund, kan man vel et eller andet sted godt kalde det. Kort sagt, så er det bacon. Altså selve isen er lavet i bacon fedt, så vidt jeg kan forstå, fra Adrian, hvad selv Thomas Water, som har lavet det. Han har lavet det i bacon saft og fået det til at smage af bacon, og der er bacon stykker i. Det er så selve isen. Men for bare lige at toppe den en gang, så var der altså Monika, som inde på vores Facebook i går foreslog, at man jo også kunne lave selve vaflen af bacon. Og det har jeg været hjemme og gøre. Der er en opskrift til, hvordan man gør det inde på vores Facebook-side, facebook.gofm.dk, af hvordan man laver en bacon-vaffel. Jeg sidder med den her i min hånd, og den er for det første rigtig, rigtig fedtet. Det kunne man måske et eller andet sted godt regne ud. Dernæst, så altså, hvordan kan man forklare, det er bacon kørt rundt om i sådan en form for krammerhus-ting, og så er det altså bare rent bacon. Og jeg synes, at nu prøver jeg at proppe noget af det her is i, og se om det er så god en idé. Paradisis! Rasmus fra Paradisis, han mente jo ikke selv, at det var sådan en vanvittig god idé, som jeg prøvede ellers og med min bedste salgsteknik at sige, at det var jo det helt nye, det her. Godt, så nu er der altså lidt is i den her. Og jeg prøver nu. Ej, hvor har jeg fortrudt det her så mange gange siden. Jeg sagde jeg i går. Nu tager jeg den første bid. Det smager bacon. Og sådan sødt. Sådan. Altså, jeg har ikke lyst til næste bid, vil jeg dog sige. Selvom den har en fin bacon-smag, men jeg skal ikke have mere overhovedet den her is. For sent. Prøv at høre, der kommer en video op af det her lidt senere på vores Facebook-side. Og så kan du altså også gå ind og se opskriften både på baconisen og på baconvaflen ind på vores Facebook-side, facebook.gofm.dk. Fy for dalen, nu skal jeg have noget vand her, det er lort. Meget stærk bacon-smag. Ej, det var ikke mig.